dejlig dag i dag. Solen skinner. Det er simpelthen så lækkert, det her. Så, kom så. Og igen, så skal vi lige kunne se tømmeren også. Det er altså bare lige til at blive godt humør af. Det er noget andet mørke, det her. Ude og opdage verden. Hej igen. I dag der skal vi læske kalk. Og så vil jeg lige vise jer den her. Det er faktisk noget kalkklippe. Som for eksempel ved Faxe og Møns Klint. Og det er det, man bruger, når man skal lave kalk til at mure med og kalk til at kalke med. Men allerførst, så skal den læskes. Og der er cirka 20 liter i en sæk. Og det går til 60 liter vand. Det er blandingsforholdet. Så, og så vil jeg lige vise jer, hvordan at vi gør det. Så har jeg så bare halveret det. 10 liter til 30 liter. Skal vi lige huske at have en maske på. Sådan. Så sker der en kemisk proces, fordi kalken, den er særdeles aktiv. Ved brændingen, der sker der det, at kultveilten, den bliver uddrevet af klippen, som vi har der. Så og det udvikler varme, når det kommer i kontakt med vandet igen. Se. Så er der ved at ske en kemisk reaktion der, og det begynder at boble lidt. Så og det her, det bliver jo til kalk, og det kan man bruge til at komme i grus, eller blande med grus, og så bliver det til den fineste mørtel. Man kan også røre det tyndt op, og så kan man bruge det til at kalke med. Og det meste af vores gamle bygningsmasse, den består af det her. Det her, det har man gjort i tusinder af år på den måde her. Så nu er det lige før, det bliver en lille smule for tykt. Så får det lige lidt mere vand. Skal lige justeres lidt. Så sker der ting og sager. Og så er der jo nok nogen, der spørger sig selv, hvad med det der kalk der? Hvor kommer det fra? Det kommer jo egentlig fra millioner år gamle skaldyr og alger, der er dalet ned på havbunden. Og så har det jo skabt store lag og blevet til klippe, som den blok, vi har stående her ved siden af, består af. Og så har man jo fundet ud af at brænde det. Man har brugt det til ildsteder. Og så har det så regnet i løbet af natten, og efter det har været varmt op. Og så har der ligget sådan noget dejagtigt noget næste dag. Der har man så fået ud af at komme på de hytter, man boede i, og få, i det hele taget fået ud af at bruge det. Og de ældste spor af det stammer fra Mesopotamien, nede ved Tyrkiet og Irak. Og det er cirka 8.000 år gammelt. Så man må sige, det er vel afprøvet. Det her det er vigtigt, fordi det bruger man til vores gamle huse. Kalk. Og jeg har fundet ud af her, hvor jeg har arbejdet i den fynske landsby, der har jeg fundet ud af, at den ulagrede kalk, den holder faktisk rigtig, rigtig godt. Altså det vil sige, at man behøver ikke at bruge kalken, eller hvad nu det her, lager kalken i mange år. Fordi kalk, det der, det kan bruges i morgen, og der kan man kalke med det, og man kan blande det op med grus, så kan man mure med det. Og det har en rigtig god holdbarhed. Og der taler vi plus 10 år, hvis man lige har sørget for nogle små håndværksmæssige fif, så er det rigtig godt.
Hej, der er lige noget, jeg gerne vil vise jer. Prøv at komme og se her. Se. Det er det her palbur her. Det er kuglen i den fynske landsby. Altså kugle, det er et sted, hvor man opbevarer kalken. I gamle dage, der gravede man bare et hul i jorden, men her, der har jeg kuglen ved holderen og kalken lige ved siden af blandemaskinen og gruset. Og det her kalk, det kan stå rigtig længe. Hvis det er helt lufttæt, så kan det holde i tusinder år. Men hvis man bare tager lidt en gang imellem der, så er det meget fint med bare lige sådan et låg. Det er ikke helt tætsluttende, men det kan sagtens holde i mange år på den måde. Det var, hvad der var med læsket kalk.